Hej og velkommen hen på Wicked Mantis. Husk og like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, denne gang skal vi se på noget, som jeg har nok i min tid i 90'erne leget med, da jeg var barn. Og de hedder Tamagotchi. Der findes rigtig mange forskellige Tamagotchi'er. Der findes en æg Tamagotchi, som er den originale. Og så findes der en anden version, som er baseret også på en serie bagefter, som hedder Digitale Monster og forkortelse Digimon. Og det jeg vil snakke med om, det er angående de der små virtual dyr, som er baseret på senere Digimon. Og ja, der er lavet en serie, og der er lavet Tamagotchi ud af dem. Men det er faktisk først Tamagotchi, de lavede det først. Og der vil jeg i hvert fald sige, at jeg har spillet med dem utallige gange. Faktisk også i skolen, det var et tidspunkt, inden at man ikke må have dem i skolen mere, fordi det tog ens tid. Jeg sad tit nede under bordet og lige gjorde sådan her, og ned i lommen, eller i tasken, fordi jeg har en. Og den er ikke fra dengang. Min, jeg havde dengang, den var... Det var ikke noget X på. Så den, jeg vil snakke med om, den hedder Digimon X, eller Digitale Monster X. Og det er baseret på en XI-system, som de har puttet på. Og hvad jeg kan huske, er den fra 2009, den her. Så den er ikke eksisterende. Derværende, da jeg legede med den, der var den ganske normal version af Tamagotchi Digimon version, hvor uden X, men den havde den lås, og sådan ser den ud, og det her, det er version, Agumon version, X, Agumon X version, og du kan også få, hvad hedder den, den anden version, der hedder Gabumon version, tror jeg, og det ser faktisk sådan ud, rigtig, rigtig fedt, og hvis I vil se æsken, så ser den der sådan her ud. Og jeg har faktisk også den blå. Den er her. Det er faktisk min kærestes stjernens nuværende på videoen. Og sådan ser det ud. Det minder meget, meget hinanden af de to pakker. Jeg har ikke den anden pakke, men her er den uåbnet. Eller den er ikke uåbnet. Jeg har bare puttet den ind igen for at se, hvordan I kan forvente at se, hvordan den ser ud sådan her. Rigtig fed. Og her kan man se, jeg tror det er Gabumons udvikling i X-versionen. Og man kan kæmpe mod hinanden, hvis begge to har en normal digital monster virtual pet imod X-versionen. Og jeg tror, der findes kun de to versioner. Jeg tror også, der er en version 2. Jeg tror, den jeg har skabt hedder version 1. Der findes jo version 2 og version 3. Men det finder vi ud af senere, fordi jeg har ikke sat batterierne i, fordi min gik død af batteri. Så jeg starter på en frisk start. Og inden jeg gør det, så vil jeg faktisk fortælle lidt om Digimon X, eller Digital Monster X Tamagotchi. Så lad mig forklare. Digitale Monster X, eller forkortelse Digimon, er en første version, og det er en helt ny Digimon Virtual Pet, som fokuserer på X-Antibody Digimon, som har en lidt anderledes udseende end normal Digimon. For eksempel Agumon har en normal udseende, men Agumon X har en alternativ udseende, så det er derfor, det er baseret på den, og måske også, hvad jeg tror, er måske mere aggressiv og mere stærkere. Digimon X har flere mekanikker fra Digimon Pendulum X-serien, som gør en retur som XI-systemet, som jeg aldrig har haft, men har hørt, de bruger den samme mekanik. Der er to versioner af første version. Der er version sort, og der er version hvid. Og det er de to versioner, jeg har. Faktisk dem begge to, som jeg også kan kalde version rød og version blå, fordi de har et kryds, både rød og kryds, der er blå. Eller låsen er rød eller blå. Men det eneste, der er lidt også forskel, det er også, de er sort og hvide i, hvad kan man kalde, i murstens, ja. Og
funktioner. Exercise-system. Det er en helt baseret træningssystem, når du går ind i en kamp, starter exercise-systemet op, tryk på knappen for at stoppe exercise, mens den roterer. Exercise-system er en ganske vigtig funktion. Der er også to daglige exercise-begivenheder. Hver gang en Digimon vågner, klækkes eller gennemsfilt indlæses, påvirker tilfældig begivenhed for dagen og exercise-tælle hastigheden for exercise-træning. Første gang, når du går ind på quest map hver dag, påvirker slagets sværhedsgrad. Højere exercise-antal betyder bedre chance for at vinde. Attack gauge meter. Hvis exercise-systemets udfald er lav, bevæger måleren sig hurtigt. Men hvis den er høj, vil den bevæge sig langsommere for dig. Så jo bedre exercise-udfald er, jo lettere bliver det for dig at stoppe angrebsmåleren. Giver dig flere muligheder for at dødbringende træk. Den sorte del af selve måleren er ændret baseret på din Digimons form, niveau og egenskaber. Så vær forsigtig med de valg, du træffer. Tilfældige begivenheder system. Nogle gange, mens den kører i tomgang, vil din Digimon råbe, når en tilfældig hændelse startes. Tilfældige begivenheder kan resultere i enten at få en gratis genstand, pludselig kamp eller sjældent møderkampe, låser udviklingen ruten op os. Tilfældige hændelser vil ikke ske under dvaletid eller frysetilstand. At have en højere daglig exercise-tal siges at have en større chance for at starte tilfældige hændelser, bekræftes senere. Træningssystem. Der findes to typer træning, som begge øger styrke og indsats. Normal træning er i bund og grund, hvad navnet antyder. Normal grundtræning. Imens exercise træningshastighed afhænger af den daglige exercise antal, som er fastsat for hver dag. Spændende træning fylder mere styrke og dræner nogle gange også sultmåleren. 4 vellykkede træning vil øge 1 indsatsmåler, uanset normal eller spænding. Indsatsmåleren er permanent, så en lavere indsats vil føre til en anden udviklingsvej. Kolde frysesystem. Hvis du sætter Digimon i dvale uden for sovetiden, fryses Digimon inde i en fryser. Under frysetilstand er udviklingstiden frosset, og Digimon vil være sikret mod plejefejl. Denne tilstand er perfekt til pause under en travl tidsplan. Preservesystem. Ved at bevare Digimonen sikkerhedskopierer du dem i deres nuværende tilstand, og du kan bytte dem ind igen med en Digimon, du rejser med. Der kan kun gemmes 2 sikkerhedskopier ad gangen, og du kan bytte 1 hoveddigimon til 1 af de 2 sikkerhedskopier, for at bytte rundt med i alt 3 digimoner. Din gemte digimon vises som en SD-hukommelseskort-ikon. Quest map system er placeret i en quest adventure map, som vil udfordre dig til at bekæmpe forskellige typer digimon og boss digimon med hvert fremskridt. I alt er der omkring 30 områder, og hvert område er en dominanstype kamp med en boss til sidst. Hvert område skal vindes i træk. Hvis du ikke gør det, vil hele området genstartes igen. At gå i kamp, mens din Digimon er sulten eller uden nogen form for styrke, vil få Digimon til at trække sig tilbage midt i kamp. I områder på højere niveau er der også hvilestadier, hvor du kan fodre din Digimon, før du fortsætter til næste kamp. At vinde mod en boss Digimon vil frigøre den næste område og øge antal af evolutionsgrenen. Du vil være i stand til at afspille ryddet områder igen, når som helst du vil. Også en gang om dagen, før du går ind i en område, vil din held blive testet med exercise-systemet. Baseret på det tal, du kaster, vil styrken af fjenden Digimon ændre sig i en område. Hvis du har en sort og hvid version til at kommunikere med hinanden, vil en skjult område vises på kortet. Når du besejrer chefen for den skjulte område,
vil udviklingsruten til Digimon X blive åbnet. Niveausystem. Ved at besejre en fjende Digimon på kortet får du erfaring. Niveau af Digimon stiger med denne oplevelse. Niveau kan kontrolleres ved én mulighed i menuen. Når niveauet stiger, vil HP og angreb og styrke også stige, hvilket vil give dig en fordel til kamp. Mærket viser ved siden af din niveau, hvis din Digimon har nået deres max. Niveau for deres respektive trin og udvikling vil øge niveaugrænsen. Specialægsystem. Hvis din Digimon forsvinder efter at en bestemt betingelse er opfyldt, vil Digimon, der er udklækket fra dette skinnende æg, starte fra niveau 3 og gør det lettere at vinde kampen nu. Genstanden kan fås ved at rydde et område eller under tilfældige begivenheder. Nedenfor er nogle af de lavere niveauområder, hvor du kan samle genstandene. Andre områder indeholder også varer, men disse var de letteste tilgængelige. Stadie. Afhængig af niveau, maksniveau, HP og andre ting, vil stadierne ændre sig. Hævet niveauet, så du kan vinde kampe med de stærkeste fjender. Evo-tid angiver den tid, der er nødvendig for at nå den næste niveau. Digimon på lavere trin har mindre sult og styrkebjælker, så de bliver nemmere sultne og mister styrke meget hurtigere end Digimon på højere niveau. Ekstra forsigtighed er nødvendigt for at undgå plejefejl i denne tid. Liste over Digimon. Nedenfor er listen over tilgængelige Digimon, der kan hæves på hver farve. Fjendtlige Digimon kan ikke fås, men skal besejres for at låse op for visse evolutionsgrene. Ja, så er jeg tilbage igen, og der er faktisk gået 3 dage siden sidst, jeg vendte tilbage i sidste video. Og det tog mig faktisk okay lang tid at lave den lille klipvideo, hvor jeg fortalte, at det tog sin tid, og så ville jeg sgu også noget andet oveni, og jeg havde også lidt travlt med, at jeg skulle lave chili, en hot nut chili, imens det var faktisk samme dag, jeg lavede den her, altså da jeg havde den røde bluse, og ja, men og så sagde jeg også noget helt forkert, det her, det var min, den røde og sorte vision, det var min kærestes, så den har hun taget med sig, det er fair nok. Men så kan jeg ikke vise jer det, jeg vil vise jer. Det hedder... Hvad hedder det egentlig? Cross Battles. Det kan man. Man kan lave Cross Battles, som jeg ved så heller ikke, jeg fik sagt derinde. Men man kan godt linke dem sammen, og så kæmpe mod hinanden. Og så kan man låse op for et bestemt sted, og så kan du få et bestemt Digimon. Men nu hvor jeg har kun den her, så kan jeg ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Men jeg kan godt, man kan kæmpe her 3 Digimoner. Som man kan se her. 3 Digimon, men ikke i samme screen. Ikke samme screen. Du kan have 1 Digimon ad gangen, hvor du kan have 2 backups. Og så kan du tage 1 ud, og den anden ryger så ind i, hvad var det, SD-kort-ikon. Eller SD-kort. Og så kan du tage den anden ud og lige træne lidt med den. Og ja, sådan ser æsken ud. Rigtig fancy. Ja. Og bagsiden. Og flest af jer har jeg faktisk sagt, så jeg ved ikke. Vi kan lige se. Der har vi Garurumon X, tror jeg det er. Det er ikke Val Garurumon. Det finder jeg lige ud af. Det var Metal Garurumon, det her billede var. Og det havde jeg skrevet, men nu kan jeg simpelthen ikke huske det igen, hvad den hed. Men ja, sådan ser jeg ud, og den har været åben. Og jeg har taget det gamle batteri ud. Sådan ser det ud, hvis man åbner. Jeg skal lige passe på, at det ikke falder ud, for det holder ikke sådan ordentligt fast. Så får du lige sådan en her, og så kan man pille det her af. Der er et ekstra låg, eller agtigt. Så den er bare sådan et pap. Vi skal se det her. Så er der en lille tegning, hvad man kan tro, at der er 2 Digimoner i samme
screen, men det er det ikke. Det er kun én screen, men du kan tage én af gangen ud. Sådan ser den ud. Rigtig nice. Og når du får den første gang, så sidder der sådan en klemme, eller sådan en papklemme, du skal rive ud, fordi du får allerede et batteri med til. Så det er, at du får en klemme, som en papklemme, og så river du den ud, så starter spillet. Og så, ja, og så vil jeg sige, at der er tre knapper her. 2, 1, 1, 2, 3. Og den første her, den kalder jeg A-knappen. Nummer 2 hedder B-knappen. Og nummer 3-knap, det er jo så C-knappen. Og der er ikke andre funktioner derude, at du kan have den her til at hænge på din skoletask. Eller hvor du nu har lyst til. Jeg synes, det er ikke så smart at have den med i skolen. Jeg tror også, der er en lov, man ikke må have sådan noget med i skolen. Fordi at... Det, ja, I har hørt historien. Og ja, og så er der jo... Der er ikke så mange, der fortæller. Der er sådan nogle scanningsmetal... der. Lige herover. Så hvis du har to, enten Digimon 20 års jubilæumsversion, eller Digimon 20 års, eller Digimon X 20 års jubilæum, så kan du sætte dem sammen, og så kan du battle. Og jeg skal sætte batteri i, så jeg synes, vi skal gå over til bordet og få det fikset. Men inden da havde jeg næsten lige ved at glemme, at du har fået en instruktionsmanual. Yes. For sådan en med her, fine en. Og det står på engelsk, ja. Men for det meste har jeg forklaret tingene, hvad du skal gøre og alt det der. Og hvordan du sætter batterierne. Sæt ikke det, batterierne på, og hvordan når din Digimon udknækkes, og du kan load og reset, og sådan ting. Jeg tror, jeg bliver nødt til at reset min, fordi jeg tror, at jeg har Gabumon, hvis jeg husker rigtigt. Jeg har faktisk ikke spillet i den her i så lang tid. Jeg spillede mest min, som jeg troede var min, den anden. Nå, jeg synes, vi skulle gå i gang med at se, hvad jeg har også på bordet. Ja, så godt, som nu kan. Man kan se alle de der mønstre, der er med de der murstensblok-agtige. Ser rigtig godt ud med detaljerne og krydset og det blå og ja, altså virkelig, virkelig nice. Og jeg må sige, at det er godt. Nå, det du skal egentlig bruge er sådan et batteri, og hvad jeg kan se, hedder det et CR2032, altså 2032. Linium cell, altså bare det er bare C, det der C2032 batteri du skal bruge for at det kan virke. Og vi skruer op her, eller skruen ud her. Der skal du bruge et pH00 og så sådan en. Det kan også bruges nogle andre skruetrækker, nogle af dem måske lidt større, som også kan gøre det. Og så skruer vi her. Så har det låget af her. Så er der batteri. Jeg tror, den skal sidde. Du kan se, der er en lille kant her, så den skal stikkes sådan her i. Tror det er. Ja, sådan. Og så siger den allerede nogle lyde. Og den siger Digimon X blå. Godt. Nice. Og så skruer vi lige på igen her. For at være sikker på, at den ikke falder ud igen. Så. Godt. Og jeg sagde A, B og C knapperne. Så jeg trykker på A for at vise, hvad der er. Og der står Digimon X blå. Og så trykker vi på bekræft. Og så kan vi loade eller reset. Vi skal egentlig resette her med... med tiden, så det gør jeg lige, så vi hopper ind på reset. Vil jeg det? Egentlig ikke, men jeg gør det for jeres skyld, så I kan følge med, hvis jeg selv skulle have en. Så OK, og det er accepter knappen B. Yes. Digimon X Blue. Blå.
Og så skal vi se tiden. Klokken er 19. 51, og det er A er det, du starter med timerne, og B, det er minutterne, så, eller sekunderne, tror jeg, det er. Det var 51. Så vi kan lige nå det, inden den skifter her. Du kan også holde den ned, så går det også stærkt, men så går det alt for stærkt. Du kan også sætte den 2-1 minut over, sådan. Og så er det C, og det er bekræft. Så, og her har du dit første æg, og jeg kan ikke huske, hvor lang tid det tog mig, men jeg tror, det tager mig 10 minutter, så knækker det. Og det er ikke noget, du kan gøre, før at, det er gjort. Så, ja. Så nu sker der noget. Den udknækker. X-Eye start. Og så starter X-Eye'en altid, når du, der kommer en ny dag. Så lad os se, hvis vi får en god XI-terningstal. Og 4, det er okay, det er okay. Åh, så udråber den. Og det betyder så, at jeg tror, jeg går lige til, og den første, det er parameter. Her, i den første, hvis I kan se det. Og der kan du se navnet Optimon, eller Putimon, tror jeg det er. Og der kan jeg se, hvor gammel den er, og hvor meget den vejer. Sult, styrke, udholdenhed, tror jeg det er, effort, og level. Og ja, den anden var, hvad for en stadion var, og det her, det er level. Og hvor mange kampe den har været igennem. Og vi kan ikke rigtig gøre noget, og den næste er mad, og der er det kød på en pind, og der skal vi have nogle par stykker, indtil at Putimon bliver mæt, så det er virkelig nice. Og så indtil den ikke er sulten mere. Så tager vi lige nogle proteiner. Jeg tror bare, vi tager 2. Vi går heller ikke, den bliver overdosis. Og så tror jeg, at vi går tilbage på parameter. Ser, hvor meget den har. Sult er fuld. Styrke er på 1 hjerte. Effort. Det er ikke så meget. Så vi går hen til træning. Af det der bokse ting, og der er der normal træning, og den tager vi, og der kan du se, at den kører frem og tilbage, og nu, hvad skete der, jeg fik jo vist trykket, uheldigvis, nå. Og så laver den sin, sin kamp, yes, det er en sin normal kamp. Det var dårligt. Det er den faktisk ikke særlig glad for. Så prøver vi igen, og så prøver vi med natten. Prøv næst laveste. Og se, hvad for en effekt den giver. Det blev godt. Og nu skider den. Og der går vi over på ja, på den her ikon, der ligner en advarsels og så får vi ryddet op. Ligesom hvis man har en kat eller en hund, så tager man dens afføring med. Og det er virkelig nice. Vi skal over på kamp igen, og så gør vi det igen. Og så prøver vi næste stadie, se om der sker noget anderledes.
Det var great. Den anden var good, den anden blev great. Nice. Og så prøver vi igen, hvor vi tager den højeste. Og så viser den en fed animation med dens ansigt. Se der, wow! Laver en fed lyd der. Kommer den lige close up der. Og den gør det igen lige om lidt nu her. Nej, det gjorde den ikke. Men det bliver excellent. Så to versioner. Og så kan vi også tage Excite, som er det jeg fortalte før. Ej, hvor blev det dårligt. Ej, det bliver Pokémon ikke særlig glad for. Det bliver vi nødt til at lave om igen, det her. Det bliver han ikke glad for. Ej. En dårlig indsats for mig, ja. Puh, er bad. I'm bad. Så prøver vi igen, og se om jeg kan finde ud af det denne her gang. Yes, sådan. Sådan. Og så kommer der et close-up. Yeah, kom så, Pokémon. Træn så hårdt du kan. Nice. Og så er der trofæen, der betyder quest. Men det kan du gøre nu. Og så er der hvor du fjerner lort. Og så er der, hvad hedder den, frys og fryseren og det der. Og hvis du siger off, så går din Digimon i frys. Og alt går i frys. Både din udvikling og tiden og det hele. Så du er ikke bekymret for, at din tid går i stå, eller din tid fortsætter, selvom den er i frys. Eller den vågner op efter 3 timer eller sådan noget. For det gør den i, jeg tror det er 20 års jubilæum Digimon versionen. Det gør den ikke i denne her version. Og hvis du tænder den igen, så vågner din Digimon. Og der er også skade. Men det kan du ikke, fordi at Pokémon har ikke rigtig nogen skade. Og så er der library, hvor du kan se alle de æg, du har udklaret. Den har jeg ikke. Den har jeg ikke. Den har jeg heller ikke. Der er rigtig mange. Jeg tror, det var 30 styks æg. Du skal samle nogle sjældne æg, som gemmer sig rigtig godt. Og så er der backup. Det skal vi ikke. Men det er der, du kan putte ekstra Digimon ind. Og så er der battle med dine andre kammerater. Eller hvis du har en mere, så kan du gøre det. Og indtil videre, så kan vi ikke rigtig gøre noget før, at Pokémon udvikler. Det sker faktisk efter 12 timer. Og det når vi så. Jeg ikke så i dag, fordi den går i seng her klokken 9. Og det er ikke så godt. Det tror jeg, det er klokken 9. Den går i seng. Og så, ja, så må vi fortsætte en gang i morgen, hvis jeg får tid, og se, hvad det ellers bringer. Så I kan se, så er Pokémon udviklet til Togemon X. Og det vil så sige, at I kan lige se, hvad han har. Hans mavefuld, jeg har lige givet ham mad. Hans styrke er okay. Han har ingen effort, og hvad jeg kan se på min computer, skal jeg, hvis vi vil have Gabumon X, som er egentlig er hovedlinjen til det her, så skal vi lave 0-3 effort. Ja, det tror jeg i hvert fald. Eller i hvert fald 4 effort kan vi også. Så ja, jeg tænker måske, at vi skulle lave 4 effort. Det vil så sige, at vi skal kæmpe en del til... Hun får... Ej, hvor er jeg dårlig. Langsom. Men det er okay. Det er okay. Så I kan se ballet her igen. Ja, det var godt. Men vi skal have det bedre.
Ej, hvad sker der? Dårlig. Man kan også trykke på B, og så springe sekvensen over. Åh, det er ikke så godt, det er ikke så godt. Vi prøver igen. Kom så, du kan godt. Hvad sker der? Er der forsinkelser på kameraet? For det er der igennem, jeg kigger. Ej, kom så. Det kan jeg gøre bedre. Kom så. Kan jeg gøre bedre det her? Prøv igen. Kom så. Yes, sådan. Kommer der en fed sekvens på Togemons nærbillede. Yeah! God. God. Og vi kan klare... Jeg må ikke klare bane nummer 3, men jeg må gerne klare bane 2, så vi kan gå ind i den trophy. Tryk B. Og så starter X-Eye'en. Også der, fordi det er første gang, vi starter X-Eye'en. I kamp. Så det gør vi. O3. Det kommer til at gå lidt for hurtigt så. Area 1 starter vi. Yes. Der skal med Sister Mon. Blank. Det er en boss, som vi møder i sidste runde. De andre to runder er normal Digimon kampe. Og det er så en... Der starter X-Eye'en også. Rostræ. Ikke så godt, ikke så godt. Kom så. Nej. Jeg håber det er nok. Kom så. Ja, yeah, kom så. Vi ramte. Det er meget, meget lidt. Kom så. Undvig. Ja, det plejer det. Yes. Godt. Kom så. Kom så, min eksamon. Eller hvad sådan. Togemon. Godt, kom så, kom så. Vis din superangreb. Nej. Og så længe du rammer, så er det helt fint. Godt. Kom så. Kom så, kom så. Sådan. Og rammer du? Yes, det gør du. Og vi har klaret Togemon X. Din tvillingebror. Og så får vi også XP. Fik jeg lige 4. XP der. Og hvem skal vi mod der? Jeg kan ikke huske, hvad navnet er. Og der starter X-Eye-terningen også her. Hver gang vi starter en ny kamp. Det er godt. Så går timeren lidt langsomt. Ej, hvad sker der? Jeg tror selv, at der er lidt forsinkelser i mit kamera, for jeg plejer at være ret god til at ramme. Det er ikke så godt. Hvis jeg fortsætter på den måde, så ender jeg med at tabe. Men indtil videre er Pokémon X virkelig styr på det. Godt. Sådan. Kom så. En mere. Ej. Det vil sige, at der bliver ramt hos os næste gang. Eller nu her. Ej, så meget. Kom så. Kom så, du kan godt. Ikke så lidt. Ikke så lidt. Nej. Her, det er 50-50 det her. Kom så. Ram. Yes. Nej. Ej. Kom så. Nej, du dør. Ej, et slag mere. 50-50. Den anden gav også mere slag. Ej, det er ikke så godt det her. Det er ikke så godt. Vi prøver igen. Og vi skal op med sidste mon. Kom så op mod os. Kom så. Ej, to. Det bliver svært. Det var rigtig godt det her. Sådan. Godt. Nej, hvad sker der? Ej, allerede. Super angreb, kom så. Godt. Yeah, godt. Togemon X. Klarer den. Vores Togemon X.
Okay. Fik jeg lige expand på en 4. Kom så, kom så. Kom så. Og du trykker på B for at stoppe exilen. Kom så. Åh, ram jeg. Ja. Det er lige på toppen der. Yes. Ej, kom så. Kom nu. Ej, nej, nej, nej. Oh, kom så. Superangreb. Ja. Yeah. Ja, yeah, du ramte. Yes. Godt. Så fik vi 16 experience point. Åh nej, vi skal op mod bossen. Det bliver hårdt. Sidste Mont Blanc. Åh nej. Fire, og se om vi kan. Sådan. Ja. Yeah. Ryster I nærmest set, man er spændingen der. Håber på, I rammer. Ej, det var ikke så godt. Ej, kom så, kom så. Ja, kom så. Ja, vi vandt. Yes. 26, og vi levelede op til level 2, og vi klarede første bane, nice, nice, og vi får altid en gave, en power level op, rigtig godt, så det var heller ikke længe til, og Togemon X skal sove om her om 20 minutter, så klokken 9, og jeg tænker, at vi slutter af her, så fik vi set lidt, hister her, så jeg går ind i fryseren. Og sætter den på. Jeg gik ikke fryseren, jeg går hen på lampen, hedder det faktisk der. Og siger off. Godnat, Togemon X. Så godt. Så kan jeg lægge den frem mig, og jeg kan slutte af. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Med Digimon X 20 års jubilæum version. Ja, du kan købe det på Amazon US og meget billige penge, og du kan købe dem på iMusic. Det har de vist også, den hvide og den røde. Jeg tror, jeg skal skaffe den røde for mig selv også, for at få den fulde fulde oplevelse, når jeg når dertil. Ja, jeg klager ikke. Jeg vil også skaffe den gamle version. Altså ikke helt den gamle, men den der hedder Digimon 20 Anniversary, hvor der ikke er noget X, men er baseret på den gamle helt tilbage i 1995, tror jeg det er. Og så er de genudgivet den igen i 2019, var det vist, 19. Så jeg glæder mig til at vende tilbage og se om vi kan klare det, men det her var en lille forsmag før det. Det kan være, at jeg laver en fuld walkthrough med alle ting, som jeg kunne lave, og udviklingsstadie og alt muligt, hvis jeg kunne tænke det. Men jeg vil slutte af. Jeg skal tidligere op i morgen. Jeg skal op på kvart i 7:45, og så har jeg fået kl. 12, og så vil jeg, ja. Så vi ses. I må have det godt. Tak fordi I så den her video. Husk og like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Man's Crew, til vi ses igen. Hej hej.